Hej alle sammen. Velkommen til. Ja, det er lige... I dag skal vi kigge på den der Husqvarna Flymo plæneklipper, som vi så på startbilledet. Og det bliver sådan lidt en... ja, det bliver sådan lidt en kort video, fordi det var overhovedet ikke sådan, som jeg regnede med. Jeg tænkte, at der skulle være... Ja, jeg nok skulle have en 2-3 timer i den, måske 4, men... Det bliver meget, meget kort, fordi nu skal I bare se. Den står her lige så fint pakket sammen. Det gør den. Den der Flymo. Og beskeden fra ejeren er, at den kunne ikke starte. Og når sådan en Honda, den kommer ind, og den ikke vil starte, Så tænker jeg nogle ting, fordi der er jo flere ting, der kunne være galt. Og mange Honda-ejere og folk, der skruer i Honda, de ved godt, at Honda de kan godt lige have nogle ting. For hvis ikke de vil starte, så er der nogen, der er meget, meget indlysende. Men den fulgte med et hus, som ham og hans kone købte for 2 år siden. 2,5 år siden cirka. Og... den er til at slå nogle skråninger med, som de har. Og det er den også perfekt til. Den løber bare lige henover. Den holder sig lige sådan lidt løftet. Så det er perfekt. Det kan ikke være bedre til det. Til at slå sådan nogle skråninger. Der er så benzinpump på. Den her Honda motor her. Den sidder her. Det er benzinpumpen, som der sidder. Den ligner rigtig meget den, som der sidder på Brix motor. Så... men den sidder på, og så er der så en stus inde i krumtopshuset, så den kan suge vakuum. Om ved indsugningen går den slange om, er det ikke krumtopshuset. Undskyld, det er meget, der siger forkert. Den går herom. Jeg kan ikke se for håndtaget. Der går slangen ind til at suge vakuum med. For at aktivere brændstofpumpen. Sådan så den kan, når den sideværs er... hvad hedder det, også for benzin, så, nå, men, ja, jeg tog den her ud på græsplænen, jeg hældte en halv liter benzin i, for jeg tænkte, nå, det var der godt nok, der var ikke noget på, men, så satte jeg min gnistsøger på, eller hvad man skal kalde den, den her gnisttester her, den satte jeg på, masser af gnist, masser af gnist. Nå, tænker jeg. Okay. Nå, jamen, så hæver jeg over noget mere i den rigtig sådan. Så starter den. Så har jeg kørt med den den ene dag. Nå. Okay, og jeg kørte med den i over 20 minutter. Og der var ikke nogen mislyd. Der var ikke nogen... den hverken pruttede eller skød, eller den havde ikke nogen forkert gang. Der var ingenting. Der var, tænkte jeg, nå, okay. Ja. Så dagen efter, der kørte den igen. Det var det samme. Den startede fint. Der var ingenting. Den kørte bare. Det gjorde jeg så. Nu her er det så 4. dag i træk, jeg gør det. Kører med den i 10 minutter, kvarter, 20 minutter. Sådan, jeg kan lige køre lidt med den. Og tænkte, den skal lige have lov at stå stille. Og så skal den have lov at prøve at blive startet op igen. Altså, den skal lige stå og blive kold, og så have en pause. Jeg kan ikke finde nogen fejl på, hvorfor den ikke skulle være startet. Anden end, at der ikke var benzin på. Han siger godt nok, han tog den også af naboen, og de hældte benzin på, og sådan, men stadigvæk, jeg forstår ikke, jeg kan ikke finde nogen fejl, der indikerer, at den ikke vil starte. For den starter fint. Hver gang jeg starter den. Så, og så vil nogen sige, ja, men der er også benzinhanen, der sidder herom. Ja, den lukker man jo, når man har den stående, sådan så man er sikker på, at der ikke kommer benzin ned til karburatoren, og der bare står unødigt benzin der, og så løber til. Ja, den lukker man jo. Men, den kører fint, og den starter fint. Så det bliver sådan en meget, meget kort video. Efterfølgende har jeg snakket med ejeren om, at
Jeg skifter tændrør, og jeg skifter luftfilter. Og olien, den skifter jeg ikke. Det har vi ikke aftalt. Det behøver jeg ikke. Og når man kigger på olien, det ser altså ud som om, at olien den ikke er skiftet for ret lang tid siden. Men den har jo stået stille meget, meget længe, fordi der har været andre plæneklipper, som han har kørt med i stedet for. Jeg mener, der stod to eller tre plæneklipper, som dengang de overtog olie. Undskyld, det var lige en jernplade, der stod i vejen. Så det har han kørt med i stedet for, fordi han ikke kunne få den startet. Men nu kunne han godt tænke sig at få den startet, fordi han kunne slå de skråninger. Og så kontaktede han så mig. Så sliver jeg kniven. Den tager jeg lige og får slivet, så den er god skarp på ny til en god sæson der. Og så bliver det der. Ja. Så det er sådan set lidt underligt. Jo, der kan jo også godt være det her kabel her. Det er jo det kabel ned til den bremse, der sidder på svinghjulet, som der også aktiverer kontakten til tændspolen. Det har jeg heller ikke rørt ved, for jeg sagde til ham, da han kom ind, at der var mange muligheder. Blandt andet var der de to muligheder, og det var der folk, der havde sagt til ham, med at kablet kunne være blevet for langt, eller stopknappen til tændspolen, den som den går ind og aktiverer den arm der, at det kunne være noget af det. Jeg har ingenting rørt, jeg har ingenting gjort, jeg har kun fyldt benzin på, og så trukket i snoren. Jeg har trukket mellem 7 og 10 gange, fordi der skulle lige benzin igennem, og så ned til, for den har stået meget, meget længe uden benzin på. Så, og den starter bare, og den kører bare, så ja. Og vi kan lige prøve at se olien her, fordi den er faktisk rigtig, rigtig fin. Vi kan se, at den er, den er, står godt nok drøbe på gulvet, men den er sådan helt lysebrun. Den er næsten fuldstændig gennemsigtig. Man kan stort set ikke se den på kamera, så, men det aftalte vi ikke noget om, så det gør jeg ikke. Ja. Så sådan er det. Det er bare lige en lille sjov ting, en Husqvarna Flymo. Og har vi et modelnummer? Det har vi der. Ja, lige zoom ind der. Det er svært at se på kamera. Den kan ikke vise noget som... Det er fuldstændig uskarpt, det der altså. Nå, det var en skam. Men ja, fin maskine. Med plastikskjold. Så ja, og så er der den der blæserskive indunder til at suge luften her. Og så blæser det ud under, så... Men ja, den kører dejligt, den kører godt. God maskine. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Det var mega fedt. I får lige en tommel op af mig, fordi at I ser med. Det synes jeg, det er rigtig dejligt. Og så håber I kan bruge den her til et eller andet, at det behøver ikke at være en eller anden stor kritisk ting, bare fordi den ikke vil starte. Altså, der kan godt være et eller andet, altså... Jeg ved ikke, hvad han har gjort, dengang han forsøgte at starte den. Jeg var ikke der. Fordi så havde jeg nok kommet med nogle forslag til, hvad man muligvis skulle gøre for at få startet den. Så. Men sådan er det. Jeg håber, I har en rigtig god dag, og så håber vi ses næste gang. Kom ud i værkstedet, skru på et eller andet, lave et eller andet, bliv klogere på et eller andet. Og så ses vi bare næste gang. Tak for det.